Det her er Jørgen. Og det her er Lars. Og det her er pædofilen. Han har virkelig meget lyst til børn. Kom her, I små børn. Nej, det gider vi ikke. Jeg har kiks. Jeg kan ikke lide kiks. Kiks! Kiks! Nej. Ej, hvad laver du? Jeg bliver kidnappet. Jeg smager godt, der er kiks. Jeg bliver voldtaget. Nej, han bliver voldtaget. Han kommer! Nej! Hvor det stinker. Ups, Lars! Red mig! Yay! Skal vi gå ud af gyngen igen? Yay! Så led de to små handicappede til deres dages ende. Og de blev ikke voldtaget. Hurra!